타임. 토너 톡톡톡. 톡톡톡. Her der putter jeg bare lige lidt toner på, og den putter jeg på 2 gange, fordi det har jeg set på TikTok. And one more time. 토너 Og så 3 time. tapper jeg det bare lige så stille ind i min hud, så det bliver sådan ordentligt absorberet, og at min hud ikke bliver ekstra skadet af, at man sådan lige gnubber i sit ansigt. Så lader jeg egentlig bare den der toner tørre godt ind, inden at jeg starter med min første serum, som er hyaluronic acid. Og der tager jeg 2 pump og lige kører rundt i hånden, for det bliver jævnt fordelt i ansigtet. Og her kan I måske fornemme, hvor meget der er. Det er ikke så meget, men det er heller ikke mega lidt. Så her til sidst, der tager jeg et glow serum med propolis og niacinamid, som hjælper med at kontrollere sebum og med at holde ens hud fugtig og glowy. Og der tager jeg egentlig bare 2 dråber af den og fordeler jævnt i mit ansigt. Shine bright like a diamond. Okay, nu skal vi finde et outfit. Så tager jeg lige noget frem. Okay. Jeg har fundet den her strik t-shirt fra Mango. Jeg synes det er rigtig fin. Så har jeg de her bukser. Sådan en binder her. Sådan grå arbejdsbukser. Hvad hedder det? Kontorbukser. Godt. Nu har jeg bare lige taget det på. Okay, nu har jeg taget lidt smykker på her. Bare min armbånd her, sølvdetalje her. Så tænker jeg, at jeg tager sølvsmykke på i dag, så jeg skal have de her ringe på. Den her sølvhalskæde, som jeg tænker at tage på. Jeg skal lige finde den rigtige side der. Sådan en hjertelås med sådan en lille ting igennem. Og den er fra ASOS, som jeg fik julegave. Det her armbånd har jeg selv lavet. Det her armbånd har jeg også selv lavet. Den her ring har jeg selv lavet. Den her er fra Vigepolm, jeg kan ikke huske hvilket mærke. Jeg tror det var det her. Baja. Jeg er ret sikker på den der ringer fra. Den her, den er fra Månesten. Den her er fra Jane König. Den her, den er fra Vintage. Og den her også fra Jane König. De her på, dem har jeg også, dem har jeg fået af en veninde. Og dem tænker jeg bare, at jeg putter her i første hul, og som herover. Og så har jeg fået de her hængeøreringe i julegave også. Og de er vist også fra Jane König. Sådan en lille blomst her. Og så sådan en stav. Bum bum. Sådan der. Og så har jeg også smykker på. Okay, nu har jeg egentlig bare tænkt bare at lægge lidt. Min hud ser egentlig rigtig god ud. Jeg har bare lige lidt her, som jeg lige dækker. Men ellers så har min acne-creme virket. Yes. Så jeg tager bare lige lidt makeup på. They gave me 2 chips, although I asked for an apple, but that's okay. Til sidst. This is not a veggie sandwich. Wow. Jeg tror, jeg putter lidt Fit Me. Meget brugt concealer i 03. Den er lidt for lys til mig, selvom det er meget lys. Ja. Det putter jeg lige på, så det lige kan tørre lidt, inden at det ligesom skal tørres rundt i mit hoved, -agtigt. Og så ser jeg bare lige, om der er andre steder, jeg lige vil have lidt på. Okay, altså det er alt for lyst til mit ansigt, kan man godt se. Så jeg skal egentlig have skaffet mig en ny. Det har jeg bare ikke lige fået gjort. Godt.
sådan der. Så har jeg lige prøvet på, og jeg lige synes, jeg har brug for det. Ja, og så tænker jeg, at jeg skal lave min bryn. Og det er fra Maybelline New York Express Brows. Den her. Jeg starter egentlig bare lige med at tage den her og lige fluffe mine øjenbryn op. Og så tager jeg den her lige også, den fylder den lidt ind. Og så kan jeg måske også lige fortælle lidt om, hvad der skal ske i dag, siden at jeg laver den her vlog her, mens jeg laver make-up. Og det er simpelthen fordi, at jeg har gået på STX her siden sommerferien. Og går lige nu på sproglinje med spansk. Hola, niño! Spansk, engelsk A og så tysk B. Fordi jeg vidste egentlig ikke vel, hvad jeg ville efter. Og så gad jeg godt bare lige sådan lære nogle sprog. Så jeg ved i hvert fald, at jeg gerne vil rejse. Sådan meget i hvert fald i mit liv. Så det kunne være vildt nice lige at kunne nogle sprog. Især tysk og spansk. Det er virkelig brugt i mange lande. Ja. Men det der STX er simpelthen ikke lige noget for mig. Kan jeg godt fornemme nu. Så derfor har jeg ligesom besluttet mig at droppe ud. Efter flere samtaler og sådan noget selvfølgelig. Og meget overvejelse. Men det er simpelthen fordi jeg gad godt at starte på enten EUD eller HTX. Jeg er gang med at arbejde med sådan noget innovation og design og sådan noget. Det gad jeg virkelig godt. Men det er for sent at skifte nu. Fordi de har ikke ligesom STX, at man har de der 3 måneders prøve. Der kommer man ligesom bare direkte ind på det, tror jeg. I hvert fald på EUD. Ja, så det har ikke været en mulighed. Så det er derfor, jeg sådan skal droppe ud. Så skal jeg så i dag hen på skolen og aflevere mine bøger og sådan noget. Og så vælger jeg så bare at have et halvt sabbatår, hvor jeg arbejder. Og forhåbentlig rejse lidt. Måske i sommerferien eller sådan noget, eller i de små ferier. Ja, eller bare whenever. Fordi det kan jeg jo. Teknisk set. Så ja, det er egentlig det, der sådan skal ske. Og så tænker jeg bare, at jeg vil lave en lille sådan get ready with me. Også for jeg ligesom lidt tænker på noget andet, fordi jeg er lidt sådan, om jeg fortryder, at jeg dropper ud. Men altså sådan rent fagligt og sådan noget, det gør jeg ikke. Jeg tror mere, at det er det der med, at jeg ligesom har spildt et halvt år. Men det har jeg jo ikke, fordi jeg har sådan fået en masse oplevelser af nye venner og sådan noget. Hvilket jeg er mega glad for. Ja, det her det er en Gush Lip Line Coat. Og det er 2 i 1 Crayon et Rouge. Ja, det ved jeg ikke. Den her. Jeg tror, det er sådan både lip liner og læbestift-agtig. Fra Gush i nummer 001. Og den er virkelig god. Den kan jeg rigtig godt lide. Det er sådan en virkelig god farve til mig. Den passer meget til mine læber. Jeg vil faktisk ikke engang komme noget på, fordi jeg har taget læbepomade på. Men ja, yeah. Whatever. Ja, og så mine eyelashes. Der bruger jeg bare sådan en her lille snuppert fra normal. Den virker mega godt. Altså, jeg har haft nogle, der er gået i stykker. Jeg tror sådan 2 par, der er gået i stykker. De er bare sådan fjederne rød ud eller andet. Så man kan godt se, at de ligesom er blevet brugt ret meget. Men jeg køber altså nye af dem her. Dem der køber en helt ny, det forstår jeg simpelthen ikke. Jeg køber nye puder til dem. Fordi det er simpelthen for meget spild at smide en hel sådan øjenvipper gå ud, bare fordi at den der pude, den er gået i stykker. Det er altså lidt vanvittigt. Men det er jo bare min mening. Sorry, hvis du gør det. Men please lad være med det, fordi der er jo mulighed for, at man kan købe sådan en pude til.
Look at that. Oh my god, det er fucking crazy. Okay. Det er sådan lidt, jeg skulle egentlig have været i skole hele den her uge, fordi at jeg har først arbejdet fra den 12. og det er jo kun den 5. i dag. Så næste mandag. Så min mor var sådan, at jeg skulle være i skole hele den her uge, og jeg var sådan, nej. Fordi det giver ikke mening at spilde både spilde lærernes tid og min egen tid på, at jeg bare skal sidde derovre og fucking dø i en uge. Og jeg skal bare ikke bruge det til noget. Sådan, det eneste måde, som følger med, det skulle det for, at man kan bestå-agtigt og sådan få god karakter. Det er i hvert fald for mig. Medmindre det er noget, der er sådan spændende, så gider jeg jo godt at følge med. Men det er det meget sjældent. Hvis man spørger mig i hvert fald. Men det er også bare meget tungt fagligt på STX. Og det ved jeg godt, det har jeg også fået at vide. Men jeg har altid været god i skolen, så jeg tænkte ikke, at det var noget problem. Og det er det jo egentlig heller ikke. Altså jeg kan sagtens følge med og sådan noget. Men det er bare ikke den måde, jeg sådan lærer bedst og trives i at lære-agtigt. Ja, så det er også derfor, jeg overvejer en EUD i stedet for gymnasie. Ja. Ja. Hvad var det, jeg skulle sige? Det kan jeg ikke huske. Godt, nu har jeg gjort det. Jeg ser lidt død ud. Jeg ved ikke, om jeg skal tage sådan en foundation på. Men jeg kan selvfølgelig heller ikke rigtig se, hvordan jeg ser ud herude. Eller herinde, fordi der er ikke en skid lys. Okay, men jeg tænker bare lige have rene fingre. Jeg går lige ud og vasker hænder, og så blender det her ud, og så kommer jeg lige spille. Okay, nu har jeg lige lagt noget lidt make-up. Bare noget concealer. Lidt brow pencil. Og så mascara og læbepomade. Lidt lip liner. Og this is the finished result. Jeg ved ikke helt, hvad jeg gør med mit hår. Det ser fint ud sådan her. Jeg ville egentlig gerne have haft det nede. Men jeg har sovet med for et hår, så jeg ved ikke lige, hvor crazy det er. Okay, det er det overhovedet ikke. Eller hvad? Det har sådan knæk. Okay, jeg ved ikke helt, om jeg lige skal flade mit hår, eller hvad jeg lige gør. What, det blev det okay. Men ja, det var det. Ja, så tror jeg bare, at jeg vil tage noget morgenmad. Og så skal jeg nok lige vise det. Og så skal jeg også lige vise, at jeg skal tage hen i skole. Og så tænker jeg at lave en update, når jeg har været inde i skole. For jeg vil ikke filme på skolen. Det er sådan lidt, det er lidt underligt, og det er heller ikke sådan ordentligt mod dem, der er der. Fordi om de ikke gider være med i videoen, det ved man jo aldrig. Så ja, det er i hvert fald det, der skal ske. Okay, nu skal jeg have noget morgenmad. Så har vi sådan laktosefri natural yoghurt. Jeg er ikke laktoseintolerant, men jeg ved ikke lige, hvordan vi havde. Og så har jeg lidt frugtsalat fra i går. Med reps og æble og kiwi og ja, blomme, tror jeg det er. Så tager jeg bare lidt det her på. Og så tager jeg og hakker lidt chokolade og på det på, for det er mega lækkert. Så det gør jeg lige. Okay, nu har jeg lavet det. Og så er jeg i gang med at lave en lakridste med en lille muminkap. Mega cute. Og det her, det er så, ja, hvad vi i hvert fald herhjemme kalder abemad. Og nu er mit water klar. Sådan der. Lækker. Okay, jeg lavede lidt for lidt vand, men whatever. Nå. Men nu vil jeg egentlig bare spise min mad, og så tænker jeg bare, at jeg grinder lidt telefon imens. Så. Okay, jeg er lige nødt til at sådan vise det her view. Det er så flot, fordi at husene er dækket med sne, og det er mega pænt. Så er vi sådan en havn derude. Og det er så meget pænt i virkeligheden. Ej, det ser mega cute ud. Og se, små kattepoter. Jeg dør. Det er den skyldige. Hej, Tia.
Så cute. Okay, nu skal jeg have jakke og sko på. Og så skal jeg hen på min skole. Og jeg har lige fået på mit.dk, at jeg ikke går der længere. Så nu er de jo klar over det. Ja. Der er jo ligesom været lukket, så de har ikke fået informationen-agtigt. Ja. Oh my god, jeg fucking dør. Okay, nu er jeg simpelthen på vej, og det er fucking koldt. Ja, men jeg er der om 10 minutter. Okay, nu er jeg officielt helt stoppet. Det er virkelig surrealistisk, men jeg mødte heldigvis ikke nogen her i klassen. Fordi jeg kom ligesom, hvor der ikke var pause. Fordi, ja, det er jo ikke noget med dem at gøre, så det er ikke sådan, fordi jeg dropper ud på grund af, at det er en dårlig klasse eller noget. Men det er stadig sådan lidt mærkeligt. Jeg har ikke snakket med dem. Så det er også det der med, hvis de skal være sådan, ej, dropper du ud, ej, hvor trist. Så det havde jeg sådan noget, fordi jeg har ikke snakket med dem. Så ja. Ja. Det er fucking fedt. Jeg føler mig virkelig sådan, at jeg er sådan fri igen. Jeg ved ikke hvorfor. Men jeg er sådan lidt, jeg føler mig også lidt restløs. Sådan, jeg ved godt, det er kun en dag, jeg lige har misset. Men sådan, det har bare været sådan, det jeg skulle-agtigt i flere år. Det var bare sådan lige komme igennem gymnasiet, og så bare komme videre. Og det er bare helt ændret sig. Og det er sådan virkelig, og jeg ved ikke helt, hvad jeg skal have det med det. Ja, men nu er det jo sådan, det er. Nu er det for sent. Eller det er det ikke, men altså, nu er det gjort. Og nu er det sådan, det er. Så det er fucking fedt. Jeg ved ikke engang, om du kan høre, hvad jeg siger. Men ej, det er virkelig fedt. Ja. Okay, nu er jeg hjemme igen. Som en lille tigermis. Ja, det er meget underligt det her. Men nu er det overstået, I guess. Og ja, jeg kommer også stadig til at ses med nogle af dem, jeg har gået på gymnasiet med, hvilket jeg har det meget fint med. Så det er jeg meget glad for, at jeg sådan kan det. Ja, og så starter der et nyt kapitel i mit liv. Og jeg tror virkelig, det bliver fedt. Og sådan, jeg tror, jeg er klar til noget nyt nu, agtigt. Og det er måske lidt hurtigt efter et halvt år. Og nu vil jeg nok sige, at jeg skulle have prøvet lidt længere. Men altså, første G, altså, det kan jo ikke blive nemmere. Så jeg tror ikke lige helt, jeg er der til 2. og 3. G. Og jeg har altså også hørt fra min veninde, at på hendes gymnasie, så er der nogen, der dropper ud nu i 3. G. Og det er sådan, det skal ikke blive mig. Altså, det lyder virkelig voldsomt. Ja, og jeg tror bare, jeg har det fint med det nu. Og så må jeg se til sommer, hvad der er, at det sådan bliver til. Ja. Så jeg håber, at du vil følge med. Jeg kommer i hvert fald til at dele mere, tror jeg. Jeg er i hvert fald ret sikker på. Ja. Men du må have det rigtig godt. Og husk at gøre det, du gerne vil. Og gå efter dine drømme, seriøst. Fordi det der med at være bange, man kommer bare til at fortryde det. Og jeg fortryder intet lige nu. Det er sådan, det er virkelig dejligt. Nå. Ha' det godt. Vi ses i næste video. Håber I subscriber. District 5. Can you blow my whistle, baby?